Fordi... Nej. Fordi at det kun blev til 4 timer søvn i nat. Jeg gik tidligt i seng, lige så snart jeg var færdig med at opleve det. Men det nåede altså at blive 9:30, inden det var tid til sengetid. Og så gik jeg i seng. Og 9:30 er tidligt for mig. Og klokken 8:15, det lige skulle til at... og lave film og opleve, så det tager alligevel mere tid, man lige tror. Nå, men jeg var træt, så jeg gik i seng 9:30. Og så lå jeg der og talte for, og vendte mig, og drejede mig, og klokken blev mere og mere. Og jeg lyttede lydet på, og det lige meget hjalp det. Så det kunne jeg i hvert fald ikke. Men ved midnatstid faldt jeg i søvn. Og jeg går rent klokken 4, og jeg står op, og ja, så har jeg så været på arbejde 8 timer, og nu ligger jeg på min sofa, og har tænkt mig at lukke mine øjne, sætte lydbogen i gang, og så vil jeg falde i søvn til den, og så imens så kokkerer jeg alderen i køkkenet, han har forberedt alt aftensmaden. Så her ligger jeg med mit tæppe. Det er så dejligt. Så jeg siger lige godnat, og så vender jeg nok tilbage. Jeg har sovet. Så er vi nået til klokken 9:30 om aftenen, og I er røget på negledekoreringsbordet. Og der vil jeg jo lige så godt snakke til jer samtidig. Og jeg tager lige, og jeg har lige siddet lagt noget gelé-lak på. Og det er ikke af forfængelighedsårsager. Det er simpelthen fordi, min negle går i stykker, når jeg arbejder. Jeg fik mig lige en time på øjet, mens alderen lavede mad, og det var dejligt. Så er der fedtet af. Kan I se noget? Nej, det er svært at se. Det er simpelthen for at forstærke dem. Altså pynter lidt også, det gør jo ikke noget. Ned med den, og så skal vi lige have lidt god negleolie. Jeg er nemlig sådan en, der har så tørre neglebånd. Så... så de nærmest skal klippes af. Eller det skal klippes af. Og så skubbes tilbage, de vokser med ned over neglen. Jeg har nogle forfærdelige neglebånd. Og det savsmul, der er i minken, og minken i sig selv, det gør i hvert fald ikke noget bedre. Så har jeg lavet en meget hurtig lille negleforbedring. Så skal jeg lige gnide olien ind. Så har jeg lidt fedtet fingre. Og mens vi sidder her, så kan jeg så lige sige, at... jeg løfter lige min lampe. Jeg har sådan en lampe med... jeg har sådan en lampe med forstørrelsesglas i her. Den kan I ikke se. En lampe med forstørrelsesglas i. Den er god, når man ordner negle, eller når man laver håndarbejdsting, man ikke rigtig kan se. Det var faktisk det, den blev købt til, men nu er den egentlig blevet til min neglelampe. Så neglen er done, og så kan jeg gå videre. Og her ved siden af mig, den har jeg brugt til at hvile mine negle på, mens jeg laver dem. Der har jeg fundet sådan en kegle frem. Jeg rykker lige lidt tilbage. Det er skrækkeligt at fotografere sig selv nedefra. Jeg er i nattøj og morgenkåbe. Min elskede morgenkåbe, som er 20 år gammel og som er så slidt. Så det er pinligt. Jeg elsker det, og jeg kommer ikke af den anden. Den her, jeg tager støv af nu, fordi den har stået lidt frem. Den er en kegle fra en organ. Og dem har jeg simpelthen i stakkevis, de her kegler fra noget garn. En eller anden form for garn, det er svært at se. Det eneste, jeg kan se nu, det er, der står 27 inde i. Og det ligner der et juletræ. Så er der simpelthen, man kan lave de der fine strikkede juletræer i kegler. Men hvorfor ikke lave den uden på en kegle, så er der hold i den. Så nu skal jeg bare have fundet noget grønt garn, så jeg tænker måske, at I kan komme med på en lille udflugt hen til min garnkuffert med restegarner. Og så kan vi kigge på, om der er noget grønt garn derovre. Og til det brug vil jeg lige tage den her med og lyse ned i min
i min kuffert, for der er ikke så meget lys lige derovre. Så kan jeg måske også se, hvad der er blåt og hvad der er grønt. Så den napper vi lige herovre ved væven. Og se, der sidder jeg i et spejl. Hej. Heroppe ved væven, der har jeg stillet mine gamle kufferter. Og sådan er min sofa. Og egentlig så plejer de her trolde at stå ovenpå, men de er så hoppet lidt til side i dagens anledning, så de står i min egen flettede kurv. Og hernede i den kuffert der, der opbevarer jeg mine rester i forskellige grønne farver. Der er noget grønt her. Det er tynde uldgarn, og det er, den er lidt tykkere end tynd. Sikkert noget røvn at sige. Den er blå. Jeg tror, det er faktisk fra et Christel Seyfarth-sjal. Det er, og se her. Se, hvad der dukker op. Det er skønt. De der to er i hvert fald grønne. Den er også grøn, jeg kan bruge. Jeg tror faktisk, det er Seyfarth-garn, og de her. Den er nok for lysegrøn. Den der er også grøn. Ellers er de blå. Så er der noget grønt der. Det må egentlig gerne være lidt mørkegrøn. De her lysegrønne er måske lidt for lyse med grøn, men hvis man blander det måske. Åh ja. Grå. Blå. Det der ser grønt ud. Det er noget helt andet. Det er sørme noget helt andet. Der er ikke et uldgarn. Det er nok, hvad der er grønne farver. Det var egentlig ikke så meget, som jeg troede. Så har jeg da større mængder grønt andre vejen. Den her, den knækker vi bare lige af. Og det er ikke nemt at holde jer samtidig med. Sådan. Og sådan. Så det, der er mest af, det er egentlig lysegrønne garner. Det er jo ikke så smart. Men et juletræ kan der blive. Og det er så, hvad jeg har fundet frem. Det kan vi da vist godt lave et juletræ ud af. Så man så laver nogle rullekanter, så den stikker ud. Og jeg tænker, at hvis jeg siger, at der er et par 20 masker rundt, så skal jeg måle omkredsen her og der. Og så skal jeg ende ind i 0 over det antal centimeter, som den er høj. Altså omkredsen. Og omkredsen heroppe, der skal selvfølgelig ende i en heroppe, og skal selvfølgelig ende i en spids. Og så længden. Så må jeg kunne regne mig frem til et maskeantal, og hvor mange jeg skal tage ind. Den er jo ikke den stejleste kegle, den der. Det bliver et højt slankt juletræ. Og her i min almindelige stol, hvor jeg nu sidder, nu bliver I altså placeret. Jeg gider ikke at hente... jeg gider simpelthen ikke at hente stativ, som jeg plejer at hænge den på, bare for den op i højde og sådan noget. Men jeg sidder her i min stol. Det har jeg gjort hele aftenen. Og det har resulteret i, at min vante er blevet færdig. Så det var da meget godt. Hvor hænger jeg fast i en tråd? Sammenfingeren passer til, og den skal lige hjælpes lidt med lidt snorværk her. Med syningen, det gør, når jeg skal hæftigere. Ja, så ser den sådan her ud. Ja. Den er meget fin, ikke? Jeg synes, at den vrider lidt, og det tror jeg simpelthen, fordi der ikke er nogen kile lige her. Så vil den trække ud her. Så vil det ser sådan lidt. Så det er ikke fordi den er skæv, det er den ikke, når den ligger, men den er helt lige. Så det tykkere garn har måske også været ønskeligt. Lad os se, hvordan det tager sig, når det puffer op. Men så er den først og færdig. Og jeg har igen glemt, hvad den hedder. Det kunne jeg måske egentlig godt fortælle jer. Det var da ikke umuligt. Jeg har sikkert sagt det mange gange før, men det er jo ikke sikkert, at alle ser alt. Vintergarten Mittens. Og forfatteren, han er så designeren, er der ikke noget navn på, ikke her. Så må vi på Ravelry, hvis det skal finde frem. Det står ikke lige nede bare der.
gratis. Ravelry. Download Wintergarden Middens. Første bande. Færdig. Tommelfingeren er simpelthen bare stribet. Ej, jeg skal til at strikke mønster, men skiftevis, så kan jeg det lige klare. Ja, færdig med den. Så er der sket lidt i denne her uge. Og nu er klokken 9:15, og jeg fandt jeg ud af i går, det tog jo det meste af... Nu har jeg ikke optaget ret mange filmstumper i dag, og det tog jo det meste af en, i hvert fald en time. En time og et kvarter, tror jeg, inden jeg fik lagt filmen ind i redigeringsprogrammet, og fik splejet dem sammen, og fik uploadet. Så nu vil jeg lige... Altså, mens jeg sidder og redigerer, kan jeg selvfølgelig ikke gøre andet end at... Og gøre det, men mens den så oplever, så kan jeg jo lige sidde og spinde lidt, og så er jeg klar til at gå i seng. Nu har jeg jo sovet til middag i dag. I dag er jeg knap så træt, som jeg var i går. Det var da godt nok også færdigt. Men er det så ikke mærkeligt, at man kan være så træt, og ligesom man ligger i sin seng, så man bare slet ikke sover klar. Det var jeg i hvert fald ikke. Så det er, hvad der er sket på min dag i dag, ud over arbejde, kørsel frem og tilbage. Nej, forresten, jeg var derinde og hente en pakke. Jeg har bestilt nogle julegaver på nettet, og det kan jeg selvfølgelig ikke tale om her. Ikke fordi jeg tror, at min familie sidder og ser det her. Men just in case, så må jeg nok hellere lade være med at fortælle, hvad det er, jeg har hentet. Men den ene ud af tre pakker er kommet i dag. Så må jeg lige ind og hente på vejen også hjem. Det er altid dejligt, at man ved, at man, når man opdager, at tingene kommer frem. Og det tager lidt længere tid end normalt her i den her juletid, så jeg bestilte den. Det kan jeg sørme ikke huske, hvad dag jeg bestilte den. Den 6. måske. Så 5 dage. Det er da egentlig ikke for, at det er så galt. Det var en GLS-levering. Nå, men kort og godt fra i dag. Ikke mere snak herfra. Nu har I fået min dag, hvad jeg har oplevet. Ja. Det var ikke meget.